Arbejdet med jubilæet skrider fremad, men vi mangler at finde ud af, hvordan 10 år med Nanorama ser ud. Derfor laver vi en tegnekonkurrence for at se, hvad du synes. Vindertegningen får den ære, at den bliver trykt i jubilæumsskrift. Hvis du ikke laver vindertegningen, så kommer du ikke jubilæumsskriftet. Så tag din blyant Tegn en tegning, og send den ind, inden Q3 er omme. så trækker vi en vinder.